Hej alle sammen. I dag vil jeg prøve at lave noget lidt anderledes. Jeg har lagt nogle videoer på YouTube før omkring akvarier og hobbyen generelt. Men i dag vil jeg simpelthen prøve at lave det på dansk, fordi at der er simpelthen så mange videoer på YouTube omkring forskellige aspekter af det at have et akvarie. Og der er ikke særlig mange på dansk, så det vil jeg prøve i dag. Som I kan se foran jer, så har jeg et diskusakvarie. Det akvarie jeg har haft i cirka 4-5 måneder nu. Og i alt har jeg haft diskusfisk i omkring 2 år. Der er mange myter inden for selve det at holde diskusfisk. Der er mange, der siger, at det er ekstremt svært. At det kun er de mest garvede akvarister, der kan holde dem. Og at de er umulige at holde i live, og de dør nemt, og de får nemt sygdomme. De fleste af de fordomme er faktisk forkerte. Det jeg har fundet ud af omkring det at selve at starte diskusakvariet op, det er, at du skal have tålmodighed. Det er virkelig, virkelig vigtigt, at du får kørt akvariet ordentligt ind til at starte med, og at du får købt det rigtige udstyr fra starten af. Det er meget vigtigt, at når du starter diskusakvariet op, at du har en god pumpe. Og her snakker jeg ikke bare om, at den skal blæse en masse vand igennem. Man kan få billige indvendige pumper, som kan tage 1200-1300 liter i timen for et par 100 kroner. De vil stoppe hurtigt til. Og det der træls ved det stopper hurtigt til, det er, at du skal gøre dem rent selvfølgelig, men der når aldrig nogensinde at blive opbygget en ordentlig bakteriekultur i de filtre. Og i stort set alle af de her billige indvendige filtre, der er der kun selve et skumfilter inde i. Og det skumfilter, det vil kun mekanisk filtrere det vand. Det vil sige, at det vil fjerne urenheder af vandet, som de vand ser klart ud, men det vil ikke give nogen som helst form for biologisk filtrering. Og hvad er forskellen så? Og hvorfor betyder det noget? Jo, grunden til, at det betyder noget, det er, at når du fodrer din fisk, så starter sig en hel cyklus i forhold til det akvarie, hvor de får noget mad, som de spiser, og en naturlig ting ved, at de får noget mad at spise, det er, at de har afføring. Og den afføring, den skal nedbrydes. Noget afføring fra fisken af, det bliver ikke bare nedbrudt i et almindeligt skumfilter. Der skal noget biologisk filtrering til. Og måden det sker på, det er, at når du har noget biologisk filtrering, det kan være forskellige slags form for biokugler, det kan være biobolde, det kan være forskellige porcelænscylinder, man kan få, og keramiske cylinder osv., som der eksempelvis kan være nogle større udvendige pumper. Det er, at der vil gro bakterier på dit biologiske filtermateriale. Og de bakterier gør, at det nedbryder fiskeafføring, som det til sidst går fra ammoniak til nitrit til nitrat. For at gøre det helt kort, så ammoniak og nitrit, der skal ikke være noget vand af det, når du måler det. Det er ikke godt. Det ender i sidste ende med at slå den fisk ihjel. Nitrat må der godt være en lille smule af. Det er ikke så farligt for fiskene, men det skal helst holdes nede på et lavpunkt. Grunden til, at akvariet skal køre et godt stykke tid først med din pumpe, det er, at du skal simpelthen have bygget nogle bakterier op på dit biologiske filtermateriale. Det vender jeg lige tilbage lidt senere, hvad for noget, jeg mener, der er godt at bruge. Fordi det biologiske filtermateriale, der opbygger som sagt bakterier. Og for at de kan komme til at fungere ordentligt, der skal der ikke være for meget affaldsstoffer i vandet til at starte med. De skal lige så stille og roligt bygges op, de her bakterier, og det gør de ved at du simpelthen bare lader akvariet køre til at starte med. Der er nogen, der er meget store tilhængere af at købe de her såkaldte akvariestart og aquasafe og hvad det ellers hedder. Og det kan også godt virke efter min mening, men problemet er bare ofte, at i de her flydende akvariestarter, som man køber, der er mange bakterier, de er simpelthen ikke levende med. De når dø, inden de kommer i de akvarier, på grund af, at de bliver opbevaret i flasker og så videre indtil. Så både for din pengepunks skyld og for din fisk skyld, så vil jeg i stedet for bare fylde akvariet op med vand fra hanen af,
Og så lige starte med at måle dine vandværdier. Det kan du gøre enten med forskellige dråbetest, du kan købe ved akvarieforhandleren, eller ved en teststrips. Dog er teststripsen efter min mening ikke altid så præcis. Grunden til, at du lige skal måle dit vand først, det er, at hanevandet, alene bare i Danmark, er meget, meget forskelligt ud fra, hvor du bor. Og derfra kan du så måle, om der er eventuelt nogle stoffer i, som du ikke vil have i det vand, hvor du så eventuelt skulle købe noget akvariestart, som kan binde nogle tungmetaller, hvis det er det der er i vandet for eksempel, eller andet, som det ikke skader den fisk. Men det meste af vandledningsvand i Danmark, det kan bruges, uden du behøver at behandle det. Det vigtigste er, at akvariet bliver kørt ordentligt ind. Og det jeg så vil anbefale, det er, at du sørger for, at dine pumper og alt det, du skal bruge i akvariet, det er sluttet til, og du sætter akvariet op med dekorationer og så videre, så lader du det køre nogle tid, inden du tilføjer din første fisk. En måde, man kan kickstarte hele den her bakterieproces på, det er, at du lader akvariet køre et par dage, hvis du starter op, og så tager du ud og finder en meget hårdfør fisk at putte i. En fisk jeg vil anbefale, det er måske en Ancistros sumal eller 2, som du så putter i. Det er en meget hårdfør fisk, og ved at den type fisk eller malle får mad jævnligt i akvariet, det gør, at de begynder at starte den her proces med at køre akvariefilteret ind. Efter den her måneds tid, så vil du for det meste kunne putte diskusfisk i. Der er mange, der foretrækker at lave blødt vand, men når du har kulturfisk, diskusfisk som jeg har, så er de for det meste vand til de vandværdier, der er i Danmark. Det er måske 10 generationer siden, at de har levet i naturen, hvis man kan sige det, at deres forfædre har levet i naturen, så det er simpelthen fuldt ud vendt sig til danske vandværdier. Så jeg vil ikke anbefale, at man begynder at lave blødt vand til dem. Altså, de vil da i hvert fald ikke tage skade af at gå i blødt vand. Men det vil være svært, hvis du ikke har det helt store udstyr, sådan noget som osmoseanlæg eksempelvis, at have det konstante vandværdier til din diskusfisk. Når du skal yngle, så er det sådan noget helt andet. Der skal du overbruge blødt vand for højst sandsynligt at kunne få succes med din yngel. Men når du for eksempel har sådan en akvarie som det her, som er 530 liter, hvor det ikke er meningen, at fiskene skal yngle i, hvor de bare skal trives og have det godt og se godt ud i din stue, eller hvor du nu står henne, så er det simpelthen ikke nødvendigt at putte med blødt vand. Det vigtigste er, at fiskene de har et konstant niveau af de samme vandværdier, og det er nemmest at holde, hvis du helt konsekvent bare bruger dit hanevand. Jeg tror faktisk, det var det for i dag. Jo, jeg skulle lige fortælle lidt om den biologiske filtrering. Det mest normale at bruge, det er biobolte, og dem kan du finde på de fleste akvariehjemmesider. Jeg kan helt klart anbefale at købe dem på nettet, da man højst sandsynligt vil spare mange penge ved at købe dem der. De er som oftest noget dyre i butikken. Og dem kan du putte i din spandpumpe, som jeg også vil anbefale, at du bruger til, når du holder diskusfisk. For indvendig filtrering, det er simpelthen ikke godt nok. Specielt hvis du har de helt små diskusfisk, som du skal fodre op. Jeg har et par stykker derinde nu. Så vil du opleve, at filteret stopper til hele tiden, og du ikke vil kunne nå at opbygge den nødvendige bakteriekultur i filteret. Med hensyn til vandskift, så er der mange, der siger, at du skal skifte vand hver dag, eller du skal skifte vand hver anden dag, og du skal skifte 20%, du skal skifte 50%. Men det er simpelthen fuldstændig umuligt at sige. Det afhænger 100% af dit filter, og hvor meget du fodrer, og hvor godt det bliver filtreret, hvor godt dit akvarie går ind, hvor mange fisk du har i dit akvarie, hvilke type fisk du har i akvariet. Har du unge diskusfisk, har du ældre diskusfisk, der ikke skal så meget spise osv. Så det eneste, jeg kan sige til det er, at find selv ud af, hvor meget du skal skifte vand ved at købe en dråbetest. Det mest vigtige med hensyn til vandskift, det er,
når det akvarie det har sat sig, og det er kørt ind, så skal du holde øje med ammoniak, nitrit og nitrat. Ammoniak og nitrit, som sagt, der må ikke være noget i vandet af nogen som helst slags. Det er simpelthen en fiskedræber. Og nitrat må der godt være en lille smule, men skal være så tæt på 0 som overhovedet muligt. Så mål dit vand. Det kan være, at du har behov for at skifte vand hver anden dag i en periode. Det kan være, at du kun behøver at skifte 2 gange om ugen. Det er simpelthen ikke til at sige, hvor ofte du skal skifte, eller hvor meget. Men man skal dog være forberedt på diskusfisk, at du skal skifte lidt mere vand end et gennemsnitligt akvarie, for de er lidt mere følsomme over for affaldsstoffer i vandet. Om hensyn til sygdomme med diskusfisk, jeg har oplevet sygdomme af forskellige slags, og jeg har også været nødt til at få hjælp af nogle mere erfarne akvarister til at få bugt med nogle af tingene. Men hvis du overholder din vandskift, og du køber noget ordentligt foder til din fisk, jamen så er det simpelthen minimalt, hvad du kommer til at opleve, specielt inden for kulturfisk. Og der er utrolig mange nemme måder at afhjælpe sygdomme på. Dog kan man blive lidt udfordret af i dag, at de fleste slags mediciner og så videre til akvarier, de er blevet forbudt i Danmark, så du skal til udlandet på forskellige hjemmesider for at købe dem. Så jeg vil anbefale, at du har det mest nødvendige hjemme altid til de forskellige sygdomme. Og en sygdom, jeg har set, der ofte kan opstå, det er enten hulsyge. Det sker ved, at der kan komme lille små fordybninger, huller. Det kan nærmest ligne bumser, der kommer på fisken, specielt i frontpartiet. Og det skyldes dårlig vandkvalitet for det meste. Overfodring og dårlig vandkvalitet. Der kan du få medicin imod det. Og det er simpelthen bare at søge på nettet og så finde det. Det er en meget normal sygdom med diskusfisk. En anden sygdom, det jeg også synes, der er rimelig normalt, de kan få, som alle andre fisk også kan få, det er svamp. Og der kan du også få en enkelt medicin, som er meget nemt at bruge på nettet ved simpelthen at søge efter. Der er mange forskellige slags, så jeg vil ikke til at komme ind på dem alle sammen her. Men ja, hvis jeg har nogle spørgsmål, så må I jo smide en kommentar, så skal jeg prøve at besvare dem så godt som muligt. Jeg er stadigvæk rimelig ny, synes jeg selv, inden for hobbyen, så det er selvfølgelig ikke alt, jeg ved nu. Det her var bare nogle af de ting, som jeg fandt væsentligt at lige få sagt, også på dansk, så det ikke altid er engelsk. Men jeg håber, at I kunne lide min video, og tak for den her gang.